Man har jo bedt mig om ikke at holde tale. Og det respekterer jeg. Og så tænkte jeg, hvordan kan jeg nu gøre min mamma glad og fortælle hende, at jeg er glad for hende, og alle de her ting, man nu skal sige. Men så tænkte jeg, at der er jo andre mennesker end mig i verden, som faktisk har lavet det her for mig. Så jeg vil nu i stedet for at holde en tale, jeg vil godt lave en instrumentel fortolkning af Richard Ragnvalds kære lille mamma. Got to be shitty. Så, jamen, det ved jeg heller ikke. Panfløjte prøvede jeg også, men det er lidt sværere, end man lige umiddelbart skulle tro. Hvad med violin? Det kan jeg heller ikke for mig. Men så har jeg ankøbt den her, og jeg skal fortælle, at min arbejdskollega er utrolig glad for den. Og glad for, at jeg har fået den her fantastiske idé. Og så lige her. Er den her? Ja, så vil jeg være der. Okay. Men jeg kan ikke spille på fløjte. Men jeg kan tale. Så det gør jeg. Det ved vi godt. Det ved vi godt. Så det er jeg meget ked af, mamma, men jeg kan altså ikke, jeg kan ikke spille Richard Ragnvald sang for dig. Jeg ville ellers gerne. Ja, jeg tror ikke klare det. Men det vi gerne ville i hvert fald, det var, at jeg vil gerne lige, jeg skulle lave den her tale, og jeg tænkte, hvor skal man starte henne? Og hvor skal man slutte henne? Men så kom jeg til at snakke jo også med min broder, og vi fandt jo ud af, at der var masser af ting at tale om. Fordi vi har alle sammen kære minder af tiden sammen, vi havde på Lyngbyvej, hvor Daniel og jeg fulgtes over broen og skyndte os ned til dig, bedstefar, hvor der var lavet hjemmelavet spil inde på det store spisebord med terninger, og vi har haft utrolig mange hyggelige timer der sammen alle sammen. Og så blev vi jo alle sammen lidt ældre, og vi flyttede fra Lyngbyvej. Men så var det altid rart, at vi alligevel kunne finde fælles interesser. Så jeg mener, at vi der har ligget ved poolen en del timer nede på Mallorca i flere omgange der. Og det synes vi i hvert fald også har været en anderledes underholdning, men lige så underholdende. Også når man så kommer hjem i det kolde Danmark, så er det jo også rart at vide, at man har en mamma, som hvis hun går over i skuffen, nede i skænken over i stuen, så ligger der jo regnskaber på diverse, både børn og børnebørn fra, casino-regnskaber, både i plus og i minus. Hun er ikke bogholder for ingenting. Det er hun nemlig ikke, nej. Og det bedste man kan, det er, hvis man spiller mindst, og så må man lægger et lille kort ud, og så kigger hun og siger, Satans! Så ved man, så har man mamma. Så skal hun tømme hele bordet, og så kan man endelig komme lidt længere ned i de der forfærdelige regnskaber. Og det synes vi i hvert fald, at det er altid rart at vide, at man har det. Men så fandt jeg ud af, at min mamma, hun er i gang med at genskabe sig selv. Jeg tror, hun gør sådan, laver en Michael Jackson på os, så hun starter fra en ende af nu med at skifte sine kropsdele. Og rygtet siger jo så, at hun starter med hofterne næste år. Så dem skal hun ind og skifte. Og det giver mig og Daniel store problemer nu. Fordi at Daniel og jeg, vi har jo altså været vant til, at man kunne komme hjem til mamma, når man var syg. Og så kom der en lille pose fra bageren med studenterbrød i. Og så fik man Anders Sandblad. Og så kunne vi ellers lægge på sofaen, på den lange sofa, hjørnesofaen. Og så har mamma jo de gode bånd. Hun har jo både Bagnæssen for benzintanken, Sommer i Solen, og så Daniel, som min yndlingsfilm, som nok er den mest hadet nogensinde. Det er en gammel sort-hvid film, der hedder Ballade på Bullerborg. Så vi også har slidt ned. Så vi vil bare lige fortælle dig, mamma, at når du nu skal det her, så har Daniel og jeg indkøbt diverse DVD'er. Så nu har vi alle de gamle film på DVD'er til dig. Og studenterbrød og Anders Sandblad, det skal vi nok også få fundet frem til. Det håber jeg var så. Så var jeg kigge på nettet, og jeg tænkte, der må være nogle andre kloge mennesker, der har sagt noget meget klogt om at være ældre person og fylde 75. Og det er der også. Og det ironiske ved det er, at jeg ikke kan lige huske, hvad der stod. Men ja, det var sådan noget der. Men sådan, det der stod mellem linjerne, det var der stod, at så længe man sad og var et ældre menneske, og man ikke sad alene, og man kunne samle en masse mennesker, der sad og kiggede på en og smilede til en, så havde man gjort det godt i løbet af sit liv. Og det kan man så sige, det har du vel gjort, så det synes jeg da bare, du skal fortsætte med. Så mamma, jeg har ingen sang til dig, og jeg kan ikke spille fløjte, men jeg kan i hvert fald synger heller ikke. Men jeg kan hæve mit glas for dig, og så kan jeg sige, tillykke med fødselsdagen, mamma.
Og det håber jeg, at Valsbald også at hjælper med. Det gør vi altså. Så min mormor længe leve. Hurra! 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 Og så lange. Og så lange. Hurra! Og skål. Skål! Jeg tror, jeg har fået for meget drik. Der er dyr i mit vand. Ser du syner?